I 80'erne der skulle alle gå til karate på grund af ham her. Nu er det kampteknikker med meget sejre navne som Wing Chun og Tai Chi, der er inde. Det du nu skal overvære kaldes for verdens farligste kampsport. Det er ikke nogen sport. Og kammerat, hvad fanden er det så, du? Det er realistisk selvforsvar. Nå, jeg tror lige, vi prøver igen. For 300 år siden udviklede 2 kinesiske kvinder en realistisk selvforsvarsteknik. Denne teknik viste sig senere at udvikle sig til verdens hårdeste kampsystem, også kaldet Wing Chun. Det er en form for aggressiv selvforsvar. I det øjeblik modstanderen angriber os, altså overskrider grænsen og går frem for at levere et angreb på os, så angriber vi ham. Og herfra begynder jeg bare at støde. Og jeg støder. Lige meget hvad han laver, så støder jeg, støder og støder. Hvis der kommer noget i vejen, så klæber jeg til det, der sker. Og kommer jeg for tæt på ham, til jeg ikke kan støde eller ser hullerne eller noget, så kan jeg så give knæ og albuer. Jeg kan kaste ham, jeg kan følge efter ham. Og lige meget hvad, så sikrer jeg mig, at jeg gør jobbet færdigt, sådan så jeg ikke vender mig om, og så han trækker sin kniv og stikker mig i ryggen. En anden og mindre brutal selvforsvarsteknik, Centrer dig. der også stammer fra det gamle Kina, er Tai Chi. Gyldne drage vågner i sin vintersøvn. Kroppen sænker sig. Men hvad er Tai Chi egentlig i forhold til Wing Chun? Tai Chi er det blideste af alle kampsystemer. I Wing Chun bruger man alt, hvad der er så hurtigt som muligt, fører kampen til en gunstig afslutning for os, ja. Nu er det jo ikke sådan, at jeg tager med dem på hospitalet bagefter, eller spørger dem, når de vågner, hvad der er sket med dem, eller sådan noget. Så jeg ved ikke, altså jeg ved ikke, hvor mange jeg har brækket næsen på, eller brækket kæben på, eller noget som helst. Det tæller jeg ikke. Og jeg er egentlig også ligeglad, fordi hvis jeg har været oppe og slås, så er det været, fordi jeg har været nødt til at forsvare mig. Det her, det er en mellemting imellem simuleret kamp og en form for leg. Vi har vores kædestød, som er man kan sige, vores hovedvåben. Ideen er ikke at blokere slaget på den måde der. Ideen er, at slaget kommer frem der, og det kommer frem, at de sådan glider af på det og drejer kroppen og smutter væk, ligesom leder det væk. Når man så kommer ud af balance der, så vil jeg kunne vælge hende, hvis jeg vil. Hvis ikke jeg vil, så kan jeg bare lade være. Når først kampen er startet, når først jeg bliver angrebet og sådan noget, så går alting så hurtigt, at man kan ikke nå at tænke. Man kan måske nå at se nogle huller hist og pist. Men det handler om, det er at have nogle teknikker og have nogle ting inde i kroppen, så man kan forsvare sig faktisk uden at tænke. Når vi ramler ind i hinanden, så finder jeg så ud af, hvad der så skal ske. Det er, som jeg sagde til før, det kan jeg ikke finde ud af på forhånd. Måske så slår jeg hårdere end ham, med at komme ind og ramme ham med det samme. Måske så vælger jeg at gå ud på siden af ham. Måske så vælger jeg at sparke hans ben væk, eller det kan jeg ikke sige på forhånd. Jeg er vel nærmest en intellektuel type. Umiddelbart ser jeg ikke ud til at være en person, som kan slås. Men jeg vil kunne nogle ting. Hvad der er nødvendigt for os, når folk kommer ind her, det er, at for det første, så skal de skrive under på, at de har en ren straffeattest. Det er det vigtigste for os. Det jeg vil kunne, det er blandt andet, at jeg vil kunne overraske ham ved at bruge hans egen energi imod ham. I al elskværdighed selvfølgelig. Og se, det her var så et eksempel på, hvordan at den kraft, som du fører frem imod mig der, hvordan den bliver overført og ført tilbage til dig, så man selvfølgelig har den anden hånd op for at lave en parade. Lejligheder hænger ikke